Hej. Ny dag på vloggen. I dag er endet trial-scene. Vi er et par stykker. Det er mig. Det er den der. Og så er det hjorteløg. Vi drager nu mod Gørding, hvor vi skal køre cortege til striben Esbjergs Mike, som efter 6 års kamp med cancer nu har tabt. Så det er en lidt tung en. Så men bilmiljøet holder sammen, så selvfølgelig kommer vi og repræsenterer yours truly. Så vi ser hvad der sker. Det er nok begrænset, hvor meget vi sådan kan filme, men vi filmer det, vi kan. Ikke også, Daniel? Nå, og vi har travlt. Det var bare det. Hej! Ja? Jeg skal bare lige ind og have frikadeller. Åh, det er så gode herinde. Ja. Skal du også have frikadeller? Ja. De er fucking gode derinde. Jeg har fået dem mange gange derinde før. Jeg har så ikke set, at det er simpelthen. Næ, næver lider lidt. Ja, og så har jeg skrevet i dag rundt om sindsøren. Det kan man fandme ikke, det kan man næsten ikke se, mand. Så vildt i fred, Mark. Sindssygt. Ja. Det kan I lige gætte jer til. Ja, det må jeg lige gætte jer til. Det er fandme svært at se. Nogen har tonet sin baglygt. bagrude. Prøv at se. Skiltet, det lokker os allerede. Ja, det gør det. De ved det godt. Frække frikadeller. Hold kæft, man. Så er det deller til folket. Daniel, der lige har kørt morgenmad hjemme, han tror også, han tog. Og bolsje til dessert. Og 100 kroner gavekort til at tanke for. Bare fordi han fik min mailadresse, ham OK-manden. Så det er fedt! Yes, så fik vi sendt Mike fornuftigt afsted, men der kommer faktisk lidt mere senere på dagen, fordi vi er blevet inviteret til mindetræf ved striben Esbjerg i aften, så det er slået op ind i crewgruppen, og der er sgu en håndfuld, der er frisk på at lege, så vi kører sgu tilbage til Esbjerg i aften.